Roskilde Tekniske Skole har 3 år i træk vundet Danmarksmesterskabet i skills, det vil sige godt håndværk. Og nu skal en ung bygningssnedker afsted til Budapest i Ungarn for at stille op til Europamesterskabet i godt håndværk. I denne her udsendelse kigger vi nærmere på, hvad det er, han øver sig på lige nu. Og så skal vi møde en lærer, som stadigvæk er begejstret og kan motivere de unge talenter efter 29 år i branchen. Peter, lige nu har vi stjålet lidt af din tid, mens du er talenttræner for en ung mand, en snedker, Svend, som skal til Europamesterskaber i godt håndværk. Ja. Men hele det her mesterskab, som Teknisk Skole i Roskilde har lang erfaring med, hvordan starter det egentlig? Jamen, det starter egentlig med skolemesterskab, hvor alle eleverne, der er inde på skoleforløb, de har en lidt sjovere konkurrence i, over, at der er fordelt over et par dage. Og der, om de, hvis de er på hovedforløb, så er det jo noget, der passer til hovedforløb. Er det til grundforløb, så er det noget, der svarer til det niveau, de er på. Altså nogen, der ikke har så meget erfaring. Og så er der præmie til allersidst. Og der er nogen, der ligesom bliver bidt af det. Og den, der bliver bidt af det, jamen altså, de har muligheden for at stille op til næste etape. Det er et regionsmesterskab, hvor de så bliver trænet. Og der bliver lagt et træningsprogram for dem. Og så skal vi konkurrere med Hillerød og Next uddannelser. Og så er de tre bedste inden for bygningssnedkerfaget, de går så videre til DM. Så i princippet kunne det være en fra hver skole, men det kan også være som sidste gang, at vi havde alle tre pladser til DM 18. Ja. Og når man så er valgt ud til, altså eller har vundet det her først, anden og tredje plads, jamen så bliver der lagt igen et program frem mod DM, og det bliver i samarbejde med mestrene. Og der er jo nogle ting, vi ikke er så gode til at træne. Vi kan ikke træne for eksempel sammenligning af 300 enheder. Så hvis firmaet tilfældigvis har noget limearbejde, jamen så er det, at de kan byde ind og hjælpe. Så det prøver jeg på at guide firmaerne, at aftale med firmaerne, er sådan noget, det kan lade sig gøre. Og så skal vi nok tage os af de her meget specielle detaljer, de her specielle samlinger, som vi bliver udfordret i til DM. Hvordan fandt du ud af, at du ville uddanne dig som snedker? Jamen, jeg gik på HTX, og så på tredje år, der har man nogle valgfag, som man skal vælge. Og der valgte jeg så et, der hedder arkitekturrum, hvor der også er en del værkstedsarbejde forbindelse med det. Og HTX i Roskilde har et værksted, og på den måde bliver jeg så grebet af det og søgt sig ud her. Og hvad var det, du blev grebet af? Hvad kan du godt lide ved faget? Jeg har godt lide det med, at man skaber noget. Altså, der er noget, du tager et råt materiale, som kommer ud fra skoven, og så bygger du noget ud af det, som kan holde i århundreder. Og hvordan gik det så til, at du kom med til DM i skills? Jeg tror, at i starten, da jeg gik på grundforløb, der viste jeg potentiale, og det så Peter, og så kom jeg med på et talenthold, hvor vi så senere kom igennem regionsmesterskabet og så til DM. Og i det hele taget, de lærere, du har haft på Teknisk Skole, har de været gode til sådan at motivere dig? Ja, de har været rigtig gode. Peter er en rigtig dygtig lærer, og også de andre lærere på skolen er rigtig dygtige og hjælper en og sørger for, at man opnår sit potentiale. Og nu er det så Europamesterskabet, som skal foregå i Budapest i Ungarn. Ja. Og hvad er det, de skal konkurrere om der? Ja, altså de skal fremstille vindue. Og det er et vindue med forskellige former, og den skal passe ind i en karm. Og der er 18 timer fordelt over 3 dage. Og det er super hård konkurrence, og hvert eneste minut tæller. Vi sidder i øjeblikket og evaluerer på, og der er brugt lidt for lang tid et sted, og hvorfor der bliver mistet tid et andet sted. Og det keder vi sammen, og det træner vi så igen, og får ligesom optimeret det alt sammen. Og efter 18 timer, jamen, så er der en europamester, og en anden plads, og en tredje plads, og så alle de andre. De kommer bare ned. Der er 9 lande i alt, der konkurrerer. Og så kan man komme afsted, hvis man har tilstrækkeligt mange point, så kan man få den her også store hæder, der hedder Medal of Excellence, at man har fået særlig mange point i forhold til opgaven. Så den er også meget vigtig. Det er det, vi som minimum går efter. Ja.
Men Peter siger jo også, at det, talentet gør det ikke alene. Der skal noget hårdt arbejde til. Har du nogle gange været ved at køre sur i det? Altså man kan sige, det kan godt blive hårdt nogle gange. Altså hvis man ikke føler, der er noget, der går ens vej på en eller anden plan, eller det altså bare går virkelig dårligt, så kan det selvfølgelig godt være hårdt. Men jeg synes altid, at vi hjælpes ad også på talentholdet til at hjælpe hinanden, til ligesom at forblive motiveret og have passion for faget. Så selvom det er en konkurrence, så er der opbakning fra de andre? Ja, altså vi opbakker hinanden fuldt ud. Selv sidste DDM, hvor jeg vandt, der havde vi en anden, som vi var meget, meget få point fra hinanden i at vinde. Men vi støttede stadig hinanden i det, selvom at vi var direkte konkurrenter. Og I har jo fået sådan en medalje i, var det Abu Dhabi? Ja, det er rigtigt. Ja. Mellem og Fixlands, det lykkedes også for Frederik at få dernede. Og vi kom i top 10. Det var vi rigtig glade for. Vi kunne ikke nå et højere niveau. De var rigtig, rigtig dygtige. Altså franskmændene, brasilianere og koreanere. De var bare bedre end os. Det kunne man også se. Men det har vi jo taget med os nu. Så nu skulle vi gerne være rykket lidt op. Så lad os se, hvor det bærer hen af. Så I har ambitionerne? Det har vi, ja. I har jo også resultaterne fra DM i 3 år i træk. Ja, det er rigtigt. Ja, altså vi har forsøgt hvert år at optimere tingene. Og jeg, der træner, bliver jo også klogere. Og det prøver jeg selvfølgelig på at implementere for de unge mennesker. Skaffe de rigtige værktøjer, ændre nogle processer, sådan at vi hele tiden følger helt med udviklingen. Og det er også det, der afspejler vores almindelige undervisning i dag. Det er, at vi også der kan se, at vi har fulgt med nu, i forhold til det, der står i forskellige tidsskrifter, er noget, at det kan godt hænge lidt ud på skolerne, i forhold til værktøjer og sådan noget der. Der er vi fuldstændig opdateret. Og det er medvirkende blandt andet til det her skillsarbejde. Allerede i 2014, der fik vi lavet en aftale med håndmaskiner. Og vi brugte i virkeligheden maskiner, der var ikke anerkendte mærker, vil jeg godt udtrykke det som. Altså, typisk så havde vi også noget fra Harald Nyborg. Vi havde ikke tænkt så meget over det, men det afspejler bare på en eller anden måde en større ligegyldighed hos de unge mennesker. Og der kan man se i dag, at de tager det meget mere seriøst. Og summen af de forskellige tiltag, det gør altså i dag, at de er mega seriøse, og uddannelsen den ligner. Den er så positiv, kan jeg sige, her på skolen. Vi er virkelig, virkelig stolte og glade over de resultater, som det har givet til de unge mennesker. Nu ser vi jo, at de har lyst til at være her efter fyraften. De har lyst til ikke at holde pause. Og det er jo, de kommer her virkelig for at lære. Det er dejligt. Så det med, at der er nogle konkurrencer, og der er noget stolthed, er det med til at motivere dem? Jamen det er der helt sikkert. Altså nu kunne jeg for eksempel se i dag, hvor vi har et tømmerhold, der starter svendeprøve. Og de var også lige inde og lure, og vende og dreje og kigge på nogle billeder, vi havde hænger dernede. Meget tæt på deres område, hvor de skal arbejde de næste dage. Så alt i alt, det spreder sig meget mere end også i snedkerafdelingen. Men det selve det vindue, som jeres kandidat der skal stå og arbejde på, er det noget, der bliver sat i produktion, eller er det sådan ligesom noget af det ypperste håndværk, man kan få? Ja, det bliver helt sikkert ikke sat i produktion. Det er sådan, at det, der er nogle fantasifulde håndværkere, der har siddet og tegnet nogle vinduer, og det er dem, vi skal udføre. Og det er mest for at presse de unge mennesker så meget som overhovedet muligt. Det vil ikke være et realistisk vindue at sætte i produktionen. Den har nogle samlinger, der bare er super svære at lave, og det er egentlig det handler om. Og så skal man overholde målene og blive færdig. Så rækker det til en eller anden plads. Bliver man ikke færdig, så kan man godt vinke farvel til de øverste pladser, der jo er interessante. Og hvad kræver det for nogle kompetencer at skulle udføre sådan et vindue? Altså viljen til at ville træne. Og forståelse for håndværket. Selvfølgelig et håndlag, som man har lyst til også at øve. Altså de dygtigste, de kommer ikke dertil uden at lægge rigtig meget træning bag. Sådan, det er på lige fod med alle andre sportsgrene. Altså dem, der øver rigtig meget, de får også de bedste resultater.
Så det er ikke nok at have talentet? Nej, det er det ikke. Altså hårdt arbejde, det slår også talent her på skolen, det er helt sikkert. Det viste Frederik jo, der var en af de første, vi rigtig trænede. Og altså, han kom jo fra grundforløb af, og i virkeligheden så fik han sølv til DM. Og han slog jo nogen, der havde været i det her game i meget længere tid. Og så det kan jo godt lade sig gøre, bare man har viljen, og man vil tage den indsats, den nu engang skal til, for at nå de resultater. Men hvordan gør du som underviser her på stedet? Hvordan spotter du dem, der har talent for det? Jamen, altså først og fremmest så ser jeg dem, der går lidt ekstra til den. Altså, så kan jeg se, at de har lysten også til at gøre det bedre. De nøjes ikke med, at det her godt nok-agtigt. Hvad skal jeg så lave, som om at det er det nu endelig overstået? Det er en af de ting, vi lægger mærke til. Og så kan vi heller ikke komme udenom, at vi kigger også på, hvor gamle de er. Altså, der er jo nogle aldersgrænser. For eksempel til DM, når de kvalificerer sig til VM, så er aldersgrænsen 22 år. Og mange af de unge mennesker, vi får, er det jo svært lidt ældre. Så det sætter sig også nogle begrænsninger der. Så grundlæggende set er det ikke så mange, jeg skal kigge på. Så er der så EM. Der er aldersgrænsen 25 år. Og det vil sige, der åbner mulighederne sig noget mere. Og det er også derfor, vi har Justian med. Og han er jo 24 år, og så kører jeg lige på grænsen, og har så også lidt mere erfaring. Og har en super god forståelse for at arbejde med det her håndværk. Han har bare godt håndlag, han forstår tegningerne hurtigt, han kan omstille sig, og er super præcis. Måske den mest præcise vi overhovedet har haft på de her talentforløb. Så jeg tror, det er den rigtige ved med. Men hvordan foregår det så, når du for eksempel er til DM? Så tropper man op der om morgenen og skal udføre en opgave? Jamen altså, man kan sige, at vi har fået opgaven et par måneder i forvejen, og den træner vi så. Til DM, der bliver ikke lavet nogen ændringer, så når vi kommer over, så er det bare den opgave, vi starter på. Så er der nogle faste pauser og nogle forskellige, man går igennem, og nogle bedømmelser, som Peter, som er Euroskills-dommer, og Henrik, som er Worldskills-dommer, de bedømmer så opgaven efterhånden, og så samler man pointene sammen, og så til sidst så finder man sig ud af, hvem der har vundet. Men kan du ikke blive nervøs, når der sådan kommer dommer hen og bedømmer dit arbejde? Og kan man ikke sådan ryste lidt på hænderne? Jeg tror egentlig ikke, det er egentlig ikke det. Det er mere bare selve konkurrencen. Altså det, at du skal gøre alting, og du skal gøre det rigtigt, og alting skal passe sammen. Det er mere, det er ikke så meget dommeren egentlig. Det skal nok, det må gå, som det går, kan man sige. Men det er mere det der med, at man, ens egen præstation, man er nervøs om, man selv kan præstere. Så du er lidt i konkurrence med dig selv, kan man sige? Ja, helt klart. Det handler om at opnå det bedste. Og lige nu, der træner du så til Europamesterskabet. Ja. Hvad er dine forventninger til det? Så vores forventning er, vi går efter guld, men vi er rigtig glade, hvis vi kan placere højt. Vi havde Frederik Riber, som deltog i Euroskills sidste gang, fik en bronzemedalje, og der vil vi selvfølgelig gerne prøve at opnå i hvert fald, og så højere op, hvis vi kan. Og hvordan ser sådan en typisk arbejdsdag ud for dig lige nu, hvor du træner? Altså lige nu, der møder vi ind, og så har vi taget den her uge har vi trænet tidstræning, og det betyder, at vi kører hele opgaven igennem. Vi har lavet en procesbeskrivelse for, i hvilken rækkefølge vi gerne vil lave vores opgave, og så træner vi lige igennem og ser, om vi har tid nok, og hvor kan vi ligesom forbedre os, og hvor skal vi bruge mere tid eller mindre tid. Og hvad så, når du har fri efter sådan en dag? Er du så godt brugt? Ja, så er jeg ret træt. Men kan du se, at du gør fremskridt? Det synes jeg. Jeg synes helt klart hele tiden, at vi finder ud af nogle ting, vi kan lave om på eller ændre. Og jeg synes, øge vores hastighed og den måde, vi gør tingene på. At det alt sammen bliver bedre. Og hvad så, når du... så skal du til Budapest i Ungarn og være med i sådan en international konkurrence. Bliver det ikke sådan lidt nervepirrende? Jo, det bliver helt klart, men på mange måder er det det samme som at stå over i Herning til DM. Du kender det et andet sted, men det er alligevel bare, at vi har et rum, som vi træner i, og det er den størrelse på det areal, som vi får tildelt i Budapest. Og du snakker ikke rigtig med nogen af de andre alligevel, så det handler bare om dig og din konkurrence. Og du har ikke rigtig tid til at følge med i de andres race, kan man sige. Så du, det, ja.
egentlig meget nemt. Er du god til at koncentrere dig? Ja, det synes jeg. Til daglig, der arbejder du jo som svend i et firma inde i Glostrup. Er det sådan mere rutinepræget, de opgaver, du har der? Helt klart. Altså, vi laver messeløsninger til hele verden. Og selvom der er en del unika-arbejde, så er der jo stadig noget rutine i det arbejde, vi laver. I nogle af de opgaver, vi laver i hvert fald. Der er jo mange unge, der bliver opfordret til at uddanne sig og blive håndværker inden for et eller andet fag. Der er måske lidt for mange, der læser et eller andet, der ikke lige er arbejde til bagefter. Hvis du nu skulle opfordre nogle unge, der går i 9. klasse til at vælge deres uddannelse, hvem vil du så opfordre til at søge snedkeruddannelsen? Altså, jeg synes helt klart, at hvis man måske ikke er så bolig stærk i hvert fald, eller hvis man synes, at det at lave noget med hænderne er interessant, eller man godt kan lide at være udenfor, eller man godt kan lide at lave ting, så synes jeg helt klart, at man er kreativ person generelt, så synes jeg helt klart, at der er en mulighed for at søge en håndværksuddannelse. Jeg synes, man det interesserer en. Jeg synes tit, at mange mennesker, de tager en gymnasial uddannelse, fordi de ikke ved, hvad de skal. Og det er jo ærgerligt på det plan. Jeg synes, at folk skulle da prøve, hvis de kunne, og de har tid til at tage et grundforløb i en eller anden uddannelse, de synes, det lyder spændende. Og så kan man altid se, om det er noget for en. Held og lykke med Europamesterskabet. Mange tak. Og det lader jo til, at der er hårdt brug for nye faglærte derude. Ja. Men kan I mærke på tilgangen til snedkerfaget, at det batter at være med i sådan nogle konkurrencer? Ja, altså det gør det. Altså hvis man ser historisk tilbage, så havde vi ikke ret mange elever før 2013. Og der har vi meget mere end dobbelt så mange elever på holdene som dengang. Men så må jeg også sige, når det så er sagt, så har vi jo også haft en god tid i byggebranchen. Der er ikke nogen af vores unge mennesker derude, der vil det her. De får også en læreplads. Så. Og hvordan er så jeres samarbejde med byggebranchen? Altså, har virksomhederne fundet ud af, at det er nogle gode elever, der kommer herfra? Ja, jeg talte faktisk om det i dag sammen med en formand for fagforeningen. Han sagde, at det er jo virkelig, virkelig glædeligt, at det er helt ude i yderområderne, at man har opdaget det. Altså steder, hvor man slet ikke har elever før, begynder man nu at røre på sig fra. Eksempelvis Hoffmann har to af vores elever, og de har ikke haft bygningssnedkere før. De har haft tømrere, det har også været ganske udmærket. Men at have den der bredde i virksomheden af nogen, der kan noget, altså på nogle maskiner og nogen, der kan noget andet, har stor betydning. Så, og bygningssnedkere er, de har jo den mulighed, at de også kan gå ind på værkstederne og så klare det på de stationære maskiner og bruge alle håndmaskinerne. Det dyrker vi jo virkelig i uddannelsen. Så de kan noget mere end en tømrer? De kan noget andet end en tømrer. Så hvis man som virksomhed opdager lige pludselig, at der er nogle opgaver, man bruger for lang tid på, eller på en eller anden måde kunne have løst på en anden måde, og det kan man ved bygningssnedkerne. Jamen så, og det opdager de, når de kommer tilbage til os og siger, jamen vi kunne se, at det her det var rigtig, rigtig godt valg. Vi vil godt have en til, og det er jo glædeligt. Der er blandt andet sagt fra en mester, at han havde godt opdaget, at det var noget andet, der kom fra værkstedet. Men han havde desværre ikke nogen bygningssnedkere. De var bygningssnedkersvende, de var gået på pension nu. Så de var virkelig interesseret i at indgå et program, sådan at de havde nogle nye der kunne blive klar til virksomheden. Men de er lidt bagud der. De skal jo stå i lære i 3,5 år, før de rigtig kan være med. Og så er der jo alligevel en del, man skal lære efterfølgende. Det er en meget bred branche på den måde. Bygningssnedker. De er jo lærer ude typisk i en tømmervirksomhed. Og der lærer de jo også nogle af alle tømmertingene. Og derfra så har de så alt det inde på værkstedet. Og det er man jo ikke sådan, man har jo ikke virkelig udlært i det på den måde. Man har berørt og fået en vis rutine i det, men det er ligesom at få kørekort. Man kan det jo ikke helt, når man har fået kørekort, og man skal lige øve sig lidt endnu. Ja. Ud at have noget praktisk erfaring. Ja, lige akkurat. Det er noget mere erfaring i hvert fald. Ja. Men nu Justian, som skal afsted til Europamesterskabet, han har jo en sponsor i ryggen. Er det noget nyt, at de unge får sponsorer?
Nej, det er det faktisk ikke. Altså, det er nu, altså til DM, eller til DM, der er det skolen, der går ind og finansierer det, og kan se idéen med det, der giver noget positivt omtale. Til VM, der er det snedkerfaget, der går ind og organiserer sponsorater i samarbejde med skolerne, som har deltager med. Det skete, da Frederik skulle med til Abu Dhabi. Og så går skolen ind og støtter min løn. De smider ligesom den i puljen. Snakker vi EM, men så er det faktisk skolen, der står 100% for det. Og det står så, vi står så med den udfordring, at han jo er svend, og det vil sige, at han får ikke noget løn ud for virksomheden. Og der er jeg så i samarbejde med skolen søgt nogle sponsorater, og skolen støtter ham. Så har vi fået sponsorat fra Træfonden og KBK Døre og Vinduer. Og så er forældrene har smidt lidt i puljen, fordi han har jo ikke fået det hele. Så ja, sådan er det. Og så har vi jo også sponsor på maskiner og sådan noget der, fra Festool, som er har kæmpe stor betydning. Det er jo Karl Ras, der i virkeligheden leverer til os, men det er i de bedste maskiner, vi kan ikke, og værktøjer til dem. Vi kan ikke nå de resultater uden det. Så ja. Så sådan noget heroppe, som den her samling, der er lidt luft i de her hjørner. Og det samme her i det her kors. Det skal helst være helt tætte. Altså, vi skal helst have samlinger, der er fuldstændig tætte, ligesom her. Og hjørnerne. Så der ikke er noget luft. Og det samme. Altså, så det er primært de her ting, vi arbejder med. At sørge for, at samlingerne er tætte, men også at vi overholder alle målene på hele vinduet. Og så er der nogle forskellige delmål. Der er nogle radier, som man skal ramme i forhold til den her og de andre. Det må også være en udfordring, at de der kors oppe i toppen skal stå på skrå. Ja, det er også det er lidt. Men det er faktisk, altså, det vi reelt har mest problemer med, det er den her samling lige her. Det er det sværeste. Ja, den er, fordi den er kileformet, så den bliver smallere og smallere og smallere, og så skal de her samles i gæring, og så er den sådan en lapsamling, kan man sige. Så det er sådan to, der ligesom bliver lagt oven på hinanden, de her to syretræ. Har du altid sådan haft hænderne skruet godt på? Jeg var heldig, at min far og har lavet en del på huset, eller det hus, jeg er født, eller opvokset i, og at vi på den måde fik lov til at lave en del, og så igennem det med HTX og også få lov til at gå på værkstedet dernede, gjorde, at jeg havde en fordel, i hvert fald da jeg kom på grundforløb i, jeg vidste en del om træ, inden jeg startede, kan man sige. Så. Er det noget med, at der også skal være en ramme udenom vinduet? Ja, altså det er forskelligt andet på konkurrence til konkurrence. Nogle gange så laver man en lille trappe ved siden af, og nogle gange så er det et vindue og så sådan en karm. Så laver man, nogle gange så laver man trappe og et vindue. Og de er begyndt her på det seneste at lave produkter, hvor vinduet indgår i trappen, eller en talerstol med en ramme i. Så det er meget forskelligt, hvad man lige kommer ud for. Og Peter, du har jo fortalt, at du har 29 års jubilæum som lærer her på stedet. Hvordan har faget udviklet sig igennem årene? Ja, det er altså... Snedkeruddannelsen er jo i virkeligheden tre forskellige uddannelser. Der er jo en møbelsnedkeruddannelse, og en bygningssnedkeruddannelse, så er der maskinsnedkeruddannelse. Og jeg er selv udlært møbelmaskinsnedker, og jeg kan ikke kende min egen uddannelse fra dengang, jeg selv blev udlært for 35 år siden. Og bygningssnedkerfaget har det lige sådan. Altså, jeg har mærket, at de bliver dygtigere i dag. Det gør de. Men der bliver også stillet nogle større krav, og faget har hjulpet rigtig, rigtig meget at få sat de rigtige målpinde ind i forhold til, så de over en bred kamp, hvis skolerne ser det rigtigt, så gør de dem dygtigere. Så jeg er meget fortrøstningsfuld i forhold til uddannelsen inden for træfagene i dag. Jeg ser det samme inden for tømmerne. Jeg ser også, at de er blevet dygtigere. Forstår mere det, de udsættes for af krav i byggeriet i dag. Og så er der jo også kommet den her nye uddannelse, sådan så man kan forene det praktiske med noget bogligt, og så faktisk slutte af med at få en studenterhue på hovedet. Det er rigtigt, ja. Vi har de her EUX-elever,
Og den er, der kombinerer man en EUD-uddannelse med X-fagene. Og det er der også blevet større tilslutning til. Der er nogle unge mennesker, der decideret vælger det, men ellers så er det også nogle gange forældrene, der tænker, at de kunne godt lige have tænkt dem på gymnasiet. Og så på den måde er det så heldigt, at de kan kombinere det. Ja. Jeg har en på mit talenthold, det er den første. Og det er den unge mand fra Hoffmann. Og du må se, hvor det bærer henad. Han viser nogle rigtig gode takter. Det, der er lidt svært for os, vi kan ikke i øjeblikket lave et koncentreret træningsprogram for ham, fordi han er her på skolen med X-fagene, faktisk til 3:30, næsten hver dag. Og det gør så, at det jo egentlig er træning bagefter. Og det er lidt hårdt. Det er nogle lange dage. Ja, det bliver nogle lange dage. Så vi kan ikke træne anden time en gang imellem. Så har vi planlagt det, fordi skolen er interesseret i de her træningsprogrammer, at vi også kan man sige, ser lidt på de unge menneskers ambitioner. Og så har vi om tirsdagen skabt hul i skemaet i to timer om formiddagen. Og så kommer han så her hver tirsdag. Og så må det være ved det. Fordi han er jo først færdig på skolen, når vi er færdige med regionsmesterskabet. Så, ja. Hvordan går det så med fordelingen mellem kønnene? Fordi nu er det jo grundforløb elever, der arbejder her bagved dig. Ja. Er det stadigvæk et mandefag at uddanne sig som snedker? Nej, det er det ikke. Altså, vi er blevet meget overrasket over den store tilgang, der er af piger. Normalt har der altid været, og det har været super rart, der har været et par piger eller tre på holdene, men det har vi set en stigning på. Altså ud af det her, der var 23 unge mennesker, der kom ind på grundforløb, og der er 9 af de 23, det er piger. Og det var en stor overraskelse. Og de er super dygtige. I dag, der handler det jo ikke så meget om kæmpe store muskler. Det handler jo mere om at kunne tænke sig om at have et godt håndlag, så alle kan være med. Det er klart, der er nogle opgaver, som man... Nu er jeg jo heller ikke så stor, og der ville jeg nok heller ikke være stået i første række, hvis der var et eller andet, der virkelig skulle slæbes. Så jeg ser ikke nogen problem i, at der er piger med overhovedet. Så jeg ser faktisk, at de kan være med til at løfte fadet. Og der sker også et eller andet i undervisningen, når der er piger med. De bliver på en eller anden måde, de giver en seriøsitet til holdet. Og vi er meget glade for. Ja, det er ligesom første forsøg. Men når vi ser noget af det, der er vi rigtig glade for, så er det, at tænker kan præstere sådan en samling her forholdsvis hurtigt. Det er det er virkelig flot, ikke? Og det er jo, altså, vi taler om, altså, den glider bare sammen, ikke? Det er lækkert.